Hej, og velkommen til BogTube. Er du hurtig som en ninja? Det her, det er Niller, og nogle gange så er han bare en almindelig dreng, men andre gange så forvandler han sig til Ninja Niller, som er en super sej ninja. Men det er der ikke nogen, der ved, og lige nu er han altså på vej på lejrtur med klassen, og de skal besøge et gammelt, mystisk slot. Og på det, der er der noget, de ikke lige havde regnet med. Men Ninja Niller, han har altså heller ikke lige regnet med, at nogle af hans klassekammerater faktisk også har en hemmelig identitet, som bliver afsløret i de her bøger. For det her, det er nemlig både bog 1 og bog 2 om Ninja Niller, og de hedder Blodets Bånd. Og du kan lige se her, hvor tyk den er, og så kan du se, hvordan den ser ud indeni, og hvor meget der står på siderne. Det her, det er Linda fra klassen, hun har også en hemmelig identitet, som du godt kan se. Så hvis du gerne vil læse mere om hemmelige identiteter, mystiske slotte og ninjaer, så skal du da få fat i de her bøger om Ninja Niller. Der er kommet mange bøger i serien, og de her to første, de er lig 6. Du kan finde dem som lydbog lige inde på eReolen Go, eller også så kan du smutte over på biblioteket, hvis du gerne vil læse dem selv. Rigtig god listig ninja læse lyst.